Ja, jeg har fundet ud af, at kongerne er i Saxspring, og nu er jeg på turné, og alligevel der kommer familier, så vil jeg gå ud og vente dem. Velkommen! Velkommen til vores show! Det her første sæson! Og bare rolig! Og lidt! Dolken! Mig! Dolken, ja! Vi vil være den nye Bubber! Bare rolig! Vi tager rundt i hele Danmark og laver alle mulige afsnit! Fedt, mand! Det bliver mega fedt. Vi kommer til at kilde så meget bambus, kan jeg love for. Der bliver kildet så meget bambus. Det går over! Og der bliver fra så meget skorsten. Jeg kan love for, at vi kommer til at knitte dermer, mand. Nu når vi snakker om job, som du forstår det svar, jeg arbejder i Supercruisen. Så mange ser spurgt, hvor arbejder du i Supercruisen? Ja, desværre, så arbejder jeg ikke i Supercruisen mere, fordi min pik er blevet så hård som en diamant. Han kunne simpelthen ikke se bag kassen. Hans pik var så hård, at hans pik var så lang, at han simpelthen ikke kunne se ind i. Problemet var, at forsikringen dækkede det. Så en arbejdsskade, fordi min pik var så hård som en bød, og de sprang. Det kan godt blive et meget stort problem, når man forsøger at simpelthen bare få et job i det her lortesamfund. Lortesamfund? Og har I forresten hørt alt det der med det der skole noget, mand? Ja. Hvad sker der for det, mand? Men det er jo lige meget. Vi har aldrig gået i skole alligevel. Ja, vi går aldrig i skole. Vi klarer os fandme meget godt. Vi laver en masse... Hvem er du? Hvad fuck laver I, mand? Hvad laver I? Tager vi sketch? Seriøst? Hvem er du? Ja, hvad fanden tror du? Er det dig, der er med i Paris? Jeg har altid lavet sketchspil. Fuck nu er jeg med, mand. Det er ham der, den totalt talentløse lyber der. Og det er fucking lorte Tobias der, mand. Hvad sker der for dig? Talt synd, Hvad tror du vil her, mand? Ja, jeg har fået jeres karriere op. Det er, hvad jeg har gjort for jer. Nu er du rød, mand. Okay, så vær med. Det er godt. Du er med os. Du bliver den nye Bubber. Vi har også Bubber med Dybvad, hvad fuck han hedder. Men hvad skal vi finde på? Har du noget at lave? Dybvad, nu når du sådan bryder ind i det hele, var. På 60 sekunder kan jeg være Du var som en toast. Hey, Martin! Nej. Jesper. Hvad? Fuck galt. Det er Jesper! Ja, det er Jesper. Undskyld, jeg har drukket for meget kiwi. Det er det er Martin, der er blevet væk fra sin morfar. Nej, Martin havde fået forsyg. Ja, det er Martin, der har fået for, mand. Fuck, det havde jeg ikke glemt, mig. Jeg skal ned på den apotek og have den der forkrem. Hvor er min toast? Vi har ikke din lortetog. Ring efter en lortetog, din der. Vi gider ikke høre, hvad de Ja, gør. ring efter den. Ja, ring efter den. Jeg vil gerne bestille en toast. Jeg skal hurtigt. For helvede, jeg tror ikke, de kommer, når du snakker på den måde, mand. Han er klar på mødet nå. Jeg mener det. Du prøver at snakke pænt en gang, mand. Fuck dig, mand. De fede svin, mand. Fuck det. Jeg vil have en toast. Giv dem. Du har sammen en toast. Vi har ikke den lortetog. Vi burde føre en samtale. På 2 sekunder vil vi skrive sig til skole, psykopater. Vil du ikke psykopater? Jamen, jeg tror simpelthen, at det er den her skole har brug for. Det er nogle lærer, der har fået noget bambus op i røven. Jeg tror simpelthen, det er det, vi har brug for her i det her samfund. Vil du godt komme? Vi er simpelthen så triste, og vi kan simpelthen ikke tænke uden at få noget bambus op i røven. Det går hårdt. Min toast! Vi vil gerne takke dybere. Nej. Dybere. Ham der laver det der lortprogram. Ham der, dybere. Ja, det der bliver sendt på TV2 Solo. Men det er slut nu. Ja, fuck dig. Fucking pæk. Fuck dig. Fucking pæk, mand. Giv mig så den toast. Vi har her på vores lille program, og vi er valgt og ligesom laver det meget federe, end du laver det. Ja. Så Derfor, kedeligt var vi der nu. ja. Kedeligt.
Farvel, Dybvad. Farvel. Farvel. Gå væk. Farvel. Gå væk. Bare tag ham. Bare tag ham, Martin. Martin. Nå, Dolken. Så er vi her. Goddag. God Dolken. Velkommen til vores show. Det er os, der styrer det. Det er os, der har vores regler. Og det er os, der klipper alle de dejlige damer. Ja. Du må have en toast! Det minder mig... Godt gjort, bror. Det minder mig faktisk om dengang, jeg var på en ø med 2 fucking liderlige damer. Fuck, det minder mig overhovedet ikke om det her, mand. Nej. Nej. Sidst, men ikke mindst. Vi kan sige tak til vores Slet- supporter. Slet ikke mindst, for det mindste ting, det er din pik. Vi pikker os hår. Ja, når den er hur, så er den vild. Nu når ham de Dybvad, han er sådan rigtig lige svat, han er faktisk gået hen efter og ansøgt det der job i Superhusen. Det du opsagde. Ja. Jeg tror han er gået hen for at finde Martin. Martin måske, som er blevet væk fra sin morfar. Men nu når han ikke er her, så vil vi meget gerne sige tak til ham der Dybvad. Ja. Tobias Dybvad. Vi er stolte af dig, Dybvad. Vi er utrolig stolte af dig, og vi elsker at se dit program. Hver mandag kl. 21. Lige efter min aftenbøn, så ser jeg dit show. Totalt fedt der, mand. Og min toast? Skaffe ham toast, mand. Du ved godt, vi er i gang med at sige tak for Dybvad. Ja. Men vi bygger ikke ekstrem hår, så hvis I gerne vil gøre det endnu hårdere, så gå ind og støtte skot af vores side. Ja. Vi bygger hår. Din pik er så hård. Og endnu en gang tak til vores supportere. Tak til Dybvad. Tak til Dybvad. Tak til dig. Tak fordi du ville dele vores video. Ja. Det var fantastisk. Er du klar over, hvor svært det er at stjæle på sådan en lærer der, mand? Ja. Vi var hen i de små glas og stjæle det, mand. Det var sindssygt. Totalt fedt. Men tak for det, mand. Tak for det. Vi elsker dig.